bliver en af de uger, som bliver afsindigt hårde. Det er nu mandag, og jeg sidder i en bil på en engelsk motorvej på vej til Aston Martin, hvor jeg skal ned og se fabrikken og prøve at køre DB11. Det skal jeg så mandag og tirsdag. Onsdag hjemme i Danmark, ro på, lave vis, og torsdag kører jeg så til Levang. Så det har jeg tænkt mig at lave video derpå hele den her uge, for at give dig et indblik i livet som motorjournalist, lidt bag kulissen. Og så selvfølgelig få en masse fede detaljer med fra Aston Martin og fra turen til Le Mans og stemningen. Så følg med. Det bliver en uge med dagbog her på YouTube-kanalen. Og hvis ikke du allerede abonnerer, så husk lige at klikke ind og abonnere. Og så ses vi ved senere i dag eller i morgen, hvis der er noget at fortælle. Hej hej.